Vidste du, at der engang var en lille norsk dreng, der hed Peder Wessel, som tog tjeneste hos den danske konge? Han arbejdede blandt andet med at sejle slaveskibe, da han engang var helt lille. Da han blev større, så blev han kommandør over en fregat. Han kæmpede med svenskere ved enhver lejlighed, tævede dem sønder og sammen, hver gang han ramte ind i dem. Dog kom han engang så meget på spanden, at han ikke havde flere kugler og krudt, og derfor måtte fylde sine kanoner med bestik og alt muligt andet rav, så han kunne finde på skibet. Og den historie og meget mere, det kan I læse om i en bog, der hedder 10 vilde fortællinger fra Danmarks historie.